Det er vildt uhyggeligt, hvor store omkostninger det har haft. Jeg har forsøgt selvmord et par gange. Jeg har sådan, at der står incestoffer heroppe i panden. Det vil forfølge mig resten af livet. Jamen, det var så der, hvor vi boede, da det sådan set startede. Der lå jeg på sådan en sovesofa, sådan lige inden for vinduet derinde, og var syg. Og der kom han så ned ad trappen en dag. Derinde byggede han en togbane og en racerbane til mig, sådan et rum nede i kælderen. Så det var herinde, vi boede, da jeg var 7-8 år gammel, og hvor det hele tog sin begyndelse, så at sige.